Hej og velkommen til Elbæk&Vejrup Forsyningsteam. Jeg hedder Søren Holm, og jeg er markedschef i forsyningsteamet. Hos Elbæk&Vejrup har vi mange års erfaring med forsyningssektoren. Først i kommunal regi, da forsyningsområdet lå under teknisk forvaltning, og siden da forsyningsselskaberne blev privatiseret som følge af vandsektorloven. Vores mål er at hjælpe forsyningsselskaberne på tværs med alt, hvad der har med økonomi og transaktioner at gøre. Når vi er ude og snakker med vores kunder, så møder vi 3 grundlæggende udfordringer i deres hverdag. Den første udfordring er, hvorledes sikrer vi økonomisk overblik og styring? Hvorledes sikrer vi for eksempel, at vi når vores budgetter på anlægsaktiver? Det anden udfordring er, hvorledes sikrer vi sammenhæng med de IT-løsninger, vi bruger til at understøtte vores dagligdag? Fordi forsyningsselskabernes dagligdag er præget af mange forskellige IT-løsninger, som understøtter vigtige elementer i hverdagen. Og sidst men ikke mindst, hvordan sikrer vi, at vi overholder vores effektiviseringer i forhold til vandsektorloven, og hvordan skal vi i det hele taget forholde os til vandsektorloven? Elbæk&Vejrups svar på disse udfordringer er, at vi hjælper med at synliggøre, hvor pengene kommer fra. Det er fordi, det er væsentlig og afgørende betydning, om det kommer fra vand, fra spildevand, fra affald eller fra varme. Desuden så er det mindst lige så vigtigt at synliggøre, hvad er det, pengene er blevet forbrugt til. Er det forbrugt på drift eller på anlæg for eksempel? Men sidst men ikke mindst hjælper vi jer med at fremtidssikre jeres forsyningsvirksomhed ved at anvende den seneste teknologi og ved at løbende og spare mere. Vores løsninger består grundlæggende af 5 elementer. Vi har økonomisk overblik og rapportering til ledelse, bestyrelse osv. Vi har økonomisk detailstyring. Hvad har vi brugt pengene på i dag? Hvad har vores folk lavet i dag? Og hvad skal vi lave i morgen? Vi har anlæg og projektstyring. Hvorledes styrer vi vores anlæg og de projekter, der medfører, at vi kan få produceret vores anlæg? Og forbrugsafregning som en vigtig element i dagligdagen. Desuden er vi naturligvis på vej mod skyen med SharePoint-portaler, mobilitet og smartphone-apps. Næsten halvdelen af landets forsyningsselskaber har valgt at bruge Elbæk&Vejrup som samarbejdspartner, og vi vil være rigtig glade for at hjælpe jer videre med jeres udfordringer. Vi ser frem til at høre fra jer.